fødselsdag. Ja, og flag. Er der mange gaver der? Skal du ikke lige åbne kortet først? Først skal du åbne kortet, ja. Kan du åbne den her først? Først den her. Og så er gaverne bagefter. Vi skal jo lige se, hvem du får gaverne fra, ikke? Åbn lige den først. Den der. Hvad står der inde i? Hvad står der i kortet? Kære skatterpige, tillykke med de 3 år. Vi elsker dig. Hjertelig hilsen, kys og kram, Colin, mor og far. Ja, det er for os, gaverne.